Hver eneste dag sorterer vi affald, men gør det overhovedet en forskel? Ja. For eksempel kan pap nemt genanvendes til nye produkter. Når du afleverer dit pap derhjemme eller på genbrugspladsen, køres det til fabrikker i Danmark, Sverige eller Tyskland. På fabrikkerne opløser man fibrene i pappet i store kar og siger lim og tryksværte fra. Bagefter bliver den grødagtige papmasse kørt ud på store ruller og tørret. Og så er det klar til at blive til nye papkasser og køkkenrullerør. Pap lavet af genbrugspap er lige så solidt og holdbart, som hvis det er lavet af træer. Og vi kan faktisk genbruge vores pap cirka 7 gange, før fibrene er så slidte, at de bliver sorteret fra, til energiudnyttelse. Når vi genbruger vores pap, beskytter vi skovene, mindsker luftforureningen og sparer energi. Det kræver nemlig ikke nær så meget energi at lave nyt pap ud af pap, som det gør at lave pap ud af træ. Tak fordi du sorterer. Det gør en forskel.